Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi på Hypixel, og vi skal snakke om vores kanal, som hedder Bingo Guys. Bingo Guys, og vi er 4 mand, og vi skal så spille, hvad hedder Skywars, var det ikke det? Og så snakker vi om vores kanal, eller fremtidige kanal. Og så snakker vi om, vores fremtidige kanal. Så vi hopper bare ind i et game. Ja. Det fremtidige, der til at ske, det er, at vi kommer nok til at for eksempel op til nogle serier, mange serier inden fra alle mulige forskellige servers og sådan noget. Ja, og vi er ikke så gode i starten, så så må bare over med os. Altså vi kan lige vi har ikke lige fundet ud af alle de der YouTube-ting. Men vi skal nok lave nogle introer og alt muligt til den her video. Ja, vi vil prøve os frem med et eller andet CV, I synes. I må meget godt skrive ned i kommentarfeltet, hvis det er godt, hvis det er skidt. Så vi kan lige få lidt viden. Så kan vi lige få lidt inden for hvordan man gør det bedre og sådan. Vi har allerede set, hvem der gør hvad. Hvor er det så? Optager, jeg redigerer. Og jeg laver description, så ja. Og jeg putter alle dem der ting på videoen, altså for eksempel outroen og sådan noget. Jeg redigerer ikke ind, men altså jeg sætter noget på outroen, altså command. Nej, ikke command, det kan man ikke. Og jeg godt sige, hvad hedder XX, vi laver noget dårligt redigering. Men jeg prøver i starten. Her i starten, der prøver vi at gøre, hvad vi kan. Det er sådan set også først okay. På vores kanal. Ja. Så her i starten, der ligesom, vi prøver os frem til alt. Ja. Men altså... Men jeg har arbejdet lidt med YouTube på min egen kanal og sådan noget. Det har jeg også, men det er ikke så voldsomt meget i det. Fire, han er ikke sådan... Nej, jeg har ikke... Han er ikke sådan puttet outro på hans kanal. Jeg tror ikke engang, men det kommer der på den her kanal. Optaget gaming endnu. Men altså, vi kan lige sige nogle af dem serier, der kommer til at være på denne her kanal. Der kommer Prison, der kommer julekalender, når det bliver december, fra Freakville Prison af. Og ja, det tror jeg bare bliver rimelig hyggeligt. Og så kan der selvfølgelig komme noget. Det er jo heller ikke os, der skal bestemme det. I kan jo det også godt. Ja, I kan også skrive. Vi vil gerne se en serie derindfra. Så kan vi jo tænke over det, ikke? Ja. Ja, så kan vi tænke om, vi gider det. Der skal nok komme noget faction eller Skype eller sådan. Hvis hvis I vil. Ja, altså, jeg skal nok spille faction eller sådan noget, hvis I andre gerne vil se det. Selvom jeg er ikke så glad for faction. Jeg kan godt gøre det for jer. Jeg ved godt, vi har sagt det nogle gange, men vi må være over med os. Vi prøver os frem nu her. Prøver at se, hvad der er godt, hvad der er skidt. Ja. Så det andet, vi så rigtig sige, inden vi sammen til dem. Det er for meget. Ja. Nå jo, vi er 4, så nogle gange kan det godt... Nogle gange er det ikke altså alle sammen, der optager på samme tid. Nogle gange er vi bare måske 2 af os. Altså. Ja, det er lidt forskelligt. I hvert fald, jeg er med på alle videoer. De andre fra YouTube har tid, eller måske en er syg, måske ikke lige har lyst til at være med på en video. Og så kan det godt være, at vi tænker at optage uden den person bare en video. Ja. Men altså, sådan er det at være 4 personer. Så. Ja, og det er også lidt svært. I kan jo ikke optage, hvis jeg ikke må spille. Det var mig, der har optageprogrammet. Ja. Så det bliver svært. Eller må jeg optage eller sådan noget. Fuck. Ja, det ser vi på til den tid. Ja. Det tror jeg faktisk ikke, der sker. Vi prøver at se, om vi kan lave noget hver uge.
max en gang om ugen. Ja. Ja. Eller mindst, altså mindst. Ja, hvis vi ikke glemmer det på et tidspunkt. Hvis nu vi har et Så må travlt på et vi være over tidspunkt, med at så... prøve og gøre det så godt vi kan. Og det bliver nok de fleste videoer, der kommer fra os, når den der julekalender kommer, fordi der tror jeg måske, det bliver daily upload. Fordi, ja. Og hvis vi har det... Og hvis vi glemmer en af dagene, så kommer der 2 afsnit op på den ene dag. Ja. Og det tror jeg ikke, det finder vi ud af. Ellers så bliver det en dag. Eller må I bære over med os? Jamen, hvis nu det tager lidt Det må lang I tid lige- at render den, rendere den, ikke? Ellers så bare i en video, for eksempel. I en video, så kan vi jo... både klare den julekalender, vi misser over. Ellers så kan Og vi den- uploade 2. Den anden. Ellers så kan vi uploade 2. Ja, men det Fordi ser hvis nu den ene tager ret lang tid der at er sådan rendere. cirka, Hvis der den ene tager alligevel lang tid sådan at 12 dage rendere. cirka til at det er december. Så Hvis den ene tager lang tid at rendere, så... der er godt tid til. Og så kan den anden jo også rendere imens, og så ligger vi begge to op på den næste dag. Ja. Jamen, vi vil i hvert fald prøve at se, om det var rigtig hygge. Det håber vi i Ja. hvert fald. Ja, Og- vi Og håber, som vi nok I har vil- sagt, det er, at hvis vi laver en fejl eller sådan noget, og I tænker, ej, det der er godt nok dårligt og sådan noget, så skal I lige tænke på, at vi er nye til at være så mange på en YouTube-kanal. Jeg har kun, siger jeg har kun også, prøvet at være mig selv på en YouTube-kanal før. Jeg er faktisk ny til at lave en YouTube-kanal, altså Nej, ikke os alle sammen. altså sådan helt YouTube. Ja, en hel YouTube, hvor vi får mange subs. Nej, det tror jeg ikke, vi gør ved det. Måske, hvis I kan lide det, vi kan lide. Og det, som I Så vil kan lave. I jo sige til os venner eller sådan noget, hvis I, hvis I synes, vi måske forbedrer os. Men vi skal nok forbedre os, det tror jeg godt kan. Altså til sidst skal det nok være noget godt shit, vi får det sammen. Ja. Så ja, altid. Men ja, jeg tror lige efter det her game her, så tror jeg, at vi vil slutte af på den her video. Ja. Ja. Så Så ja, men vi håber, at I vil smide et like, subscribe eller et dislike, hvis I ikke synes, den er god. Så ved vi, i hvert fald, der er noget, vi skal gøre bedre til næste gang. Men ellers, så ses vi bare. Ja. Hej. Og husk alle sammen, at fred i verden er rigtig godt. Peace out. Okay, det der